Hej, så er I samlet til bearbejdning af jeres første opgave omkring det gode samarbejde. Den handler om den samlende sociale kapital, den sociale kapital, der vedrører, hvor godt I som team fungerer. Den her lille video, den har til formål at give jer lige lidt mere baggrund, og ikke mindst også en kort opsummering af, hvad det er, jeres opgave er, som I også finder på skrift, sådan så I kan dykke ned i, hvad det er, I skal. Når man taler om den samlende sociale kapital, så handler det jo selvfølgelig om, hvor godt samarbejdet er internt i jeres team. Det handler i høj grad om, hvordan man spiller hinanden gode, og hvordan man i fællesskab internt i teamet har fokus på at løse opgaverne så godt som overhovedet muligt, sådan så at kerneopgaven lykkes. Det handler selvfølgelig om, hvordan man taler til hinanden, hvordan man lytter til hinanden. Det handler om, hvordan man har fokus på kompetencer og få opgaverne til at flyde de rigtige steder hen. At man får talt om, hvordan man mest effektivt kan udnytte og udvikle de ressourcer, der er til rådighed i teamet. Og samtidig hele tiden have fokus på, hvordan man kan blive bare en lille smule bedre til de ting, man i forvejen måske er ret god til. Den samlende sociale kapital, den siger jo noget om værdien af de relationer, der er internt i jeres team. Jo mere I har fokus på at anerkende hinanden for det, I gør godt, jo mere I har fokus på at fortælle om problemstillinger og udfordringer på en rigtig god og konstruktiv måde, jo bedre og jo stærkere kan man sige, den sociale kapital er i jeres team. Det betyder fx også med den samlende sociale kapital, at man i teamet har fokus på, hvordan man sikrer de rigtige rammer, er til rådighed til stede for at løse kerneopgaven så godt som overhovedet muligt. Hvis ansvar er det egentlig? Er det jer som enkeltpersoner? Er det jer i fællesskab? Er det jeres teamledere? Ja, alle de ting omkring roller internt i team er noget af det, der er rigtig vigtigt at have klarhed over. Og noget af det, der måske også er anledning til i de her diskussioner, I skal have. At prøve at undersøge, hvad det er, der er vigtigt at blive klogere på i form af rollefordeling og ansvar. Teamlederroller, som I jo også selv har givet udtryk for, er en vigtig del af den her proces omkring det gode samarbejde. Lige nu handler det ikke om at finde løsninger på problemstillinger omkring den samlende sociale kapital og relationerne internt i jeres team. Lige nu handler det heller ikke om at evaluere. Nej, lige nu handler det om at kigge fremad. Lige nu handler det om at kigge ind i fremtiden og sige, hvad er det egentlig, der kendetegner et godt samarbejde, når den samlende sociale kapital er høj, altså de interne relationer i jeres team er stærke, de er kendt for, at man giver hinanden god feedback, man anerkender hinanden, der er fokus på at løse kerneopgaven så smart som muligt, vi taler sammen om, hvordan vi lærer. Hvordan ser det ud i fremtiden? Det bliver jeres første opgave. Men vi skal ikke endnu finde løsninger, det gør vi, når vi samles til kick-off om nogle dage eller nogle uger, afhængig af, hvornår I er kommet i gang med den her opgave. Men vi ses jo den 11. september, og der skal vi bearbejde og finde løsninger i fællesskab. Lige nu, der er det jeres opgave at finde frem til, hvad er det for nogle spørgsmål, som er vigtige at undersøge. I skal i fællesskab afslutte den her sætning, hvordan. For eksempel, hvordan løser vi bedre konflikter? Der kunne også stå, hvordan giver vi hinanden bedre feedback? Hvordan sikrer vi, at opgaver bliver fordelt på den smartest mulige måde? Hvordan sikrer vi, at der er nogen til at tage ansvar og ligesom lede teamet i den rigtige retning? Man kan jo stille et utal af spørgsmål. Og uanset hvordan vi vender og drejer det, så afhænger de løsninger, vi ender med at komme frem til, jo af de spørgsmål, vi stiller. I skal stille de rigtige spørgsmål, de spørgsmål, som peger i den retning, I ønsker. Det er jeres opgave nu at blive enige om det. Alt det kan I selvfølgelig læse mere om i den vejledning, der følger med. Alle de her spørgsmål og de potentielle løsninger, der ligger gemt i spørgsmålene, de har jo potentiale. Og når vi snakker om potentiale, ja, så snakker vi jo et eller andet sted om, at værdien af de potentielle løsninger, der ligger, de har en værdi i forhold til kerneopgaven. Hvordan løser vi bedre konflikter? Det kan have en værdi i forhold til kerneopgaven, at man når mere. Men det kan jo godt være svært at implementere. Det kan godt være svært at forankre, når vi skal ændre adfærd og ændre vaner. Men det er jo vigtigt. Det er vigtigt at stille fokus på, hvornår er noget værdifuldt, og hvilken sværhedsgrad er det. Så vejledning til at regne jeres potentiale ud, den kan I også finde i den skriftlige vejledning. Så husk, følg vejledningen. Disponer tiden på tværs af de enkelte delopgaver, der står skrevet i den skriftlige vejledning. Sørg for, at alle kommer til ord. Husk at skrive jeres spørgsmål på det medfølgende spørgsmålskort. Beregn potentialet og put bolden ned i røret. Og så gerne i løbet af den mellemkommende periode, hvor I ikke sidder her i gruppen, så følg med på tavlen og spørg til jeres kollegaers arbejde. Husk, at det gode samarbejde, det kommer, når man tager ansvar. Det kommer, når man tager ansvar for at gøre noget ved tingene i forhold til de muligheder, man har som individ, og i det her tilfælde også i som team.
Det er let at pege fingre på at sige, hvis andre bare gjorde, eller hvis rammerne var sådan og sådan, så vil alt være godt. Det er også nødvendigt nogle gange at påpege ting, som er uhensigtsmæssige. Og det vil også være aktuelt i det her tilfælde. Men det er også rigtig vigtigt at kigge ind og sige, hvordan vil vi gerne løse de udfordringer og de muligheder, vi ser. Nu er det jeres mulighed. Nu har I muligheden for virkelig at få diskuteret, hvad det er, I synes, der er vigtigt. Få prioriteret og præciseret det. Og kom frem til maks. 3 spørgsmål, som I synes, der er vigtigt at få besvaret. Alle de spørgsmål, dem samler vi, konsoliderer og finder frem til den de røde tråde. Og så stiller vi spørgsmålene tilbage til jer, når vi ses den 11. september, til bearbejdning af det her tema. Rigtig god fornøjelse med diskussionen. Skulle I have spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at kontakte os for yderligere information, hvis der er noget, I er forvirret af. Det tror jeg nu ikke, så rigtig god fornøjelse.